torsdag, når hendes majestæt fylder 80 år, så skulle der jo have været hestekarater gennem byen og en hel masse festligheder. Det bliver der desværre ikke, men de her heste, som står inde på Slotsholmen i det meste af året, det er en tjekkisk race, den hedder Kladruber, og det var en race, som prins Henrik han fik indført til Danmark. De bliver ikke kun brugt til, når der er sådan nogle runde fødselsdage eller bryllupper i kongehuset. De bliver også brugt, når der bliver ambassadørmodtagelser i Danmark. Og det foregår på den måde, at de her nye ambassadører, de kommer med deres akkreditiver, altså en fuldmagt for deres lands statsoverhoved, som skal afleveres til dronningen. Og det kan enten være her på Christiansborg, det kan være på Amalienborg, det kan være på Fredensborg. Og så bliver de simpelthen hentet med hestekaret og kommer så ind og skal møde dronningen også i en audiens.